Tilbage her i parken, i Telia-parken, som det jo altså også hedder nu, med i midtercirklen Ishak og Victor Lundberg. Et par svenske spillere, som har gjort det udmærket, må man sige, og det som egentlig også, selvom de ikke har scoret så forfærdeligt mange mål, Randers FC, det der også har kendetegnet, synes jeg. Det nye mandskab i den her sæson, det er, at de har lidt flere optioner, rent angrebsmæssigt. Det er meget, som jeg forventede også, Per, det er sådan meget duelspil, det her. Mister den Kæller, og en skudmulighed, den bliver pareret. Stor mulighed til Nikolaj Jørgensen. Åh, oh, det er en kæmpe chance. Og egentlig der, hvor han er allerbedst, Nikolaj Jørgensen. Hyggelig, kan godt. Måske løbe den der op, det gør han. Falder så. Straffespark bliver der dømt, Anders Poulsen er ikke i tvivl. Løber hen med det samme og peger. Det er godt spillet af Nikolaj Jørgensen frem mod Hyggelig her. Ja. Ja, der er jo ikke straffe der. Ja, han er lige fat i hans trøje, Carsten. Jeg tror, det er det, Anders Poulsen ser. Lad os prøve at se en gang. Det er godt spillet af Nikolaj Jørgensen. Så prøv at se denne her fra den her vinkel. Der har han fat i trøjen. Men det er selvfølgelig ikke nok til, at man behøver at falde så kraftigt. Og her får vi svaret 1-0. Sikkert. Målmanden går til den ene side. Bolden placeres i den anden. Og efter en halvleg, hvor det sådan rent kreativt måske ikke ligefrem har været blændende af FC København, så kommer de alligevel foran 1-0. Jeg har sådan en lille fornemmelse af, at svenskeren har været... Se, der er ikke offside her. Der er ikke offside mod Nikolaj Jørgensen. Der skal han altså være stand til at lægge den ind. Og så jeg kan godt forstå, at han tager sig til det hår, han ikke har. Ståle Solbakken her. Cornelius tæt ind under målmand. Ja, lidt for tæt på. Han slår sig virkelig af Kalle Jonsson. Sanka hætter godt væk fra FC København. For hurtigt. Europa tilbage igen. Og Lundberg med første rigtig store mulighed i virkeligheden til Randers. Stor chance til Lundberg. Og stor chance her til Cornelius. Stor i bevægelserne. Og det er lige før, den løbes ind alligevel. Okay. Godt her. Få kontrol over bolden. Altså Niklic. Det er Jørgensen igen. Har mulighed for lige at stikke, men tager en afslutning selv. Og en god parade her fra Christensen. Godt taget af Christensen, ikke? Altså, nu er han kommet ind, og nu er han varm. Jeg tror, festen er forbi for Randers vedkommende. FC København arbejder sig opad i tabellen med en absolut kniben sejr, men de har haft de bedste chancer, de største chancer i opgøret her. Scoret på straffespark. Målscoren ser vi her, Katar Niklic. Der er ingen grund til, at vi snakker så meget mere om den her. Der kommer meget mere om opgøret i det onside, der også kommer til at indeholde det her.